Jeg har en klinik. Den ligger i Søllerød. Her hjælper jeg alle de mennesker, som kommer til den og søger den, for at få hjælp, når de er blevet syge af alt lige fra allergi til cancer. Det har jeg gjort igennem snart 35 år, og jeg gør alt, hvad jeg kan for at hjælpe dem til at blive stærkere end deres sygdom. Alt det her med sygdom og sundhed, det kom jeg ind i for mange, mange år siden, nemlig i 1982, da jeg med mine to små drenge og min søde mand, en underlig mand, der hed Torben, var ude for, at han fik konstateret en non-Hodgkin, en malign lymfekancer, som vi ved en samtale på hospitalet med en meget følsom og fortvivlet læge, der skulle overbringe os den her besked, fik at vide, at Torben aldrig nogensinde kom til at se den tredje lille søn, som jeg ventede i 4 måneder. Da det skete, der svor jeg for mig selv under det her fuldstændig fortvivlende, at det ville jeg prøve at gøre, hvad jeg kunne for at forhindre. Og jeg måtte alliere mig med noget, der var større end mig selv, så jeg bad til vores herre om at hjælpe mig. Og det resulterede i, at der blev åbnet veje, for jeg søgte jo alle steder for at finde ud af, hvad i himlens navn jeg kunne gøre. Fik fat i bøger, jeg aldrig nogensinde havde læst. Mødte mennesker, som jeg aldrig nogensinde før ville have opsøgt. Og de her ting, de var med til at åbne en helt ny verden for mig om, hvordan sygdom og sundhed i virkeligheden hænger sammen. At vi ikke skal udelukkende symptombehandle, vi skal sandelig også årsagsbehandle. Vi skal meget gerne forebygge på så tidligt et tidspunkt, som vi overhovedet kan, for at vi er raske børn, som bliver raske voksne. Og det betyder, at, hele det koncept, som jeg ganske stille skabte sammen med min mand, for at han havde mulighed for at blive rask igen og blive stærkere end sin sygdom, det lykkedes. Og Torben blev ved både den hjælp, som hospitalet de gav, nemlig hele den symptomatiske del af behandlingen for at fjerne hans kræft med kemoterapi og operation osv., og det var aldeles nødvendigt. Så gjorde jeg alt derhjemme, hvad jeg kunne for at gøre ham stærk. Det vil sige, gerne nogle meget, meget sunde ting at spise. Nogle sunde, sunde ting at drikke. I det hele taget gav ham kæmpe doser af vitaminer og mineraler. Og sørgede for at fjerne de ting, som belastede ham i det psykiske, og som havde gjort, at han var rundt og blevet ked af, at han ikke helt levede det liv, som han havde drømt om, og som han havde set frem til, fordi der var sket så mange ting undervejs. I det hele taget at komme hele vejen rundt om ham, tage hensyn til, hvordan han var hjemme, mens han nu var så syg, og hvad det var, han foretog sig, og hvordan han sov om natten, og hvem det var, der kom og besøgte ham, og al den opmærksomhed, der også ligesom var omkring ham, for at han pludselig begyndte at mærke, at han faktisk havde værdi på en måde, han slet ikke havde været klar over, og hvor meget han betød for alle andre mennesker. Så det var altså at behandle det hele menneske. Og det vil sige, at det gør jeg så på min klinik, som jeg nu har haft alene, fordi Torben levede i næsten 25 år, fik han lov til at leve. Og vi fik også en datter 7 år efter, uden hjælp fra nogen. Og han var rask og stærk i mange, mange år, indtil han på en eller anden måde brændte op. Han havde også været alvorlig syg, men hans tid var ligesom over. Hans tid var forbi her, og han måtte vende tilbage til, hvor han kom fra. Og efter det har jeg selvfølgelig fortsat det her meget, meget, meget vigtige arbejde, for at hjælpe alle de mennesker, som kommer i samme situation, som vi selv var. Gerne meget, meget før. Så når man mærker nogle symptomer, hvor man kan mærke, det her, det havde jeg ikke før, eller hvad er pludselig det her for noget, så skal man gøre noget ved det. Så skal man ikke bare lægge låg på med en eller anden syntetisk medicin af en eller anden slags. Man skal fjerne årsagen til, hvorfor man pludselig har noget, man ikke havde før. Så jeg ser sådan på det, at man er rask, til man bliver syg. Og det vil sige, at når man bliver syg, så må det jo være, fordi man mangler noget, man før havde, og eller har fået for noget af noget, man ikke havde før. Det vil sige, jeg arbejder i et elektrisk system i kroppen, som jeg kan få lov til at se. Jeg arbejder i det kemiske system. Jeg arbejder i immunforsvaret. Jeg arbejder i den kinesiske yin-yang-balance, nemlig med termostaten i kroppens kølig- og varmebalance, med homeopatisk medicin, og så med stress, sorg og traumaforløsninger efter den medicinske stress- og traumamodel. Og så er der selvfølgelig samtaleterapi og healing. Fordi det handler om at komme rundt om det hele menneske. Og virkelig begynde at mærke ind, lytte, få tid til stillhed, ligesom komme tilbage til et sted i kroppen, hvor der bare er fred.
helt indre fred. Nu her i en tid, hvor alting går så hurtigt, men faktisk ikke kan nå alt det, man skal, og 24 timer, det er for lidt i døgnet. Så at ligesom begynde at kunne trække sig lidt tilbage, sørge for at frede sine weekender, sådan så når man kommer hjem fredag fra job, så kunne man tage konditøj på, og det kunne man gå med lige indtil mandag morgen, til man skulle møde igen. Hvor man ikke altid skal noget, hvor det hele tiden kræves noget af en, men at man kan få lov til at slappe af og bare nyde at være til. At være et menneske, som får kys og kærlighed og oplever, at man virkelig har værdi, og man betyder noget for de mennesker, som man omgås, og dem, som man har omkring sig. Så at komme her på klinikken betyder, at man får forklaringen på, hvad det er, man skal gøre, hvorfor man skal gøre det, og hvordan man skal gøre det, nemlig komme i balance. Så får man et helt kostprogram med, og det går man hjem og følger så godt, som man kan. Og når der er gået en 14 dage, 3 uger, alt efter man synes om mig, og man synes om det, jeg siger, så kan man komme til mental træning for at blive bevidst om tankens kraft, at cellerne lytter til, hvad du tænker. Så hvad er det, du går rundt og tænker? Der får man lektier, sådan så at man kan blive bevidst om at blive bevidst om, hvad det i virkeligheden er, der foregår deroppe på øverste etage, og som går ned i selv den mindste celle i lilletåen, eller i øreflippen, eller hvor det er, den nu sidder, den celle, og kan lytte til, hvad ens far eller mor siger højere oppe. Så at komme i balance er også at få løst sin sorg, stress og traumer. Kom af med det, at få forløst det, at få grædt, at få sagt det, man var så bange for, eller det, man blev så fortvivlet over, eller det, man blev så vred over, sådan så man kan blive let om hjertet igen. Og så er der helingen, at komme tilbage til at huske den fred, som skal ligge på det dybeste, dybeste celleplan. At få løftet sine chakras. Det lyder så indisk, og det er det også, men det er sådan nogle energispiraler, der udgår fra kroppen, som det er vigtigt, kommer i bevægelse igen. Så efter 3 måneder får man revideret sit program, og det jeg giver, det er urteteer, som det aller vigtigste. Urteteerne er medicinen, som vi har fået stående på marker og i skove. Det vil sige, skal man have brændenælde til, eller skal man have løvetandste eller mælkebøtte? Skal man have gyldenris, eller skal man have askeblade te? De går alle sammen ind på de forskellige organer, de forskellige teer, og der sporer jeg dem lige præcis ind til det enkelte menneske, så man får lige præcis det, der kan afgifte, der kan udrense, der kan opbygge de forskellige organer inde i kroppen. Man får selvfølgelig også at vide, at man skal drikke vand, nemlig mellem 1,5 og 2 liter hver dag, og den må ikke være kold, men det forklarer jeg om, hvis I kommer. Hvorfor? Og hvad man skal drikke af grøntsagssafter, hvordan man skal spise, nemlig masser af grøntsager, frugt og nødder og frø og proteiner af god kvalitet, og hvordan man skal spise morgen, middag og aften, hvordan måltiderne skal være indrettet, og alt får man at vide, sådan så man kan få en rigtig god og sund og stærk livsform og en rigtig god vane. For det her, det er ikke en kur, det her, det er en livsstilsændring ud fra en helt ny viden om, hvordan der i hver eneste del, vi spiser, er vitaminer, mineraler, fedtstoffer, sporstoffer, enzymer osv., men der ligger også en udvidende og sammentrækkende kraft, et plus eller et minus. Det er den fantastiske kraft, som jeg har fået lov til at kunne skønne til hvert eneste menneske. Det forklarer jeg videre om, hvis du kommer på klinikken, fordi det er en længere forklaring, som vil trætte dig nu. Men at komme ind i det elektriske system og få strømmen til at køre, at dermed sørge for, at cirkulationen kommer tilbage i kroppen, og dermed, at ilten vender tilbage. Det er alfa og omega, ligesom i et hvert økologisk system. Et hvert økosystem, undskyld. Så det betyder, at komme tilbage i balance, ja. Og at leve sit liv til egen og andres glæde, fordi man har kraft og styrke til det, det må være det, det handler om, når vi går rundt som mennesker på jorden. Thank you.